Hvor er der en slange henne? Pas på, den ikke bider dig. Hvad nu, hvis det er en farlig en? Den er jo alt for stor. Det kan ikke være her i. Nej, den kan ikke være der i. Det kan være, vi skal tage den til sidst, så. Jamen, hvor er de lille kobra? Ja, hvor er de? Der er måske flere forskellige slanger. Hvor gemmer slanger sig henne, tror du? Ja, det tror jeg måske også, de kan. Hov, hvad har du? Pas på! Hvad var det? Hvad er det? Hvad er det for en? Sådan der. Lad os finde nogle flere. Okay, hvor tror du, de kunne gemme sig? Det kan også være, at der er nogen, der gemmer sig i det høje græs. Kan du finde noget? Kan du ikke se, om der er nogle slanger? Nej, jeg kan ikke se slanger. Så pas på, at du ikke bliver bidt lige om lidt, når du ser den. Der. Der! Kobra. En kobra, må jeg lige se. Den. Øj. Jeg skal kigge ind i kobrerne. Ja. Der. Må jeg lige se den? Hold den oppe. Hvad er det for en? En kobra. Er det? Pas på, det ikke hapser dig. Godt gået. Der var en der. Ja. Hvor er det? Skynd dig at redde Sommer, inden hun bliver bidt. Hun står midt ude i græsset. Hvad nu, hvis hun bliver spist? Eller bidt? Hvor kan den dog være? Kig efter noget. Har du noget? Jeg troede lige. Kan du se noget rødt? Hvad? Hvad? Den kan du lige tage rundt om halsen, hvis ikke den kan være der i. Ja, kan den lige sidde der. Sådan der. Ej, mand. Det er en blå kobra til. Sådan. Det var alle 3 kobraer. Men der er faktisk også 1000 ben, der har gemt sig herude. Hvad har du der? Det gider jeg ikke. Nej, så læg den op på bordet til Lea. Værsgo, her er 1000 ben. Velbekomme. Hvad med det? Men du må ikke kigge. Nu har jeg gemt en. Okay. Hvor tror du sådan en kan finde på at gemme sig? Den er træet. Skal vi prøve at kigge? Kan den være oven på træet? En af dem skide være ude. Ja. Er den oppe? Ja, det er det. En snegl. Ja. Det tager jeg. Flere snegle. Wow.
Den faldt ned. Så den helt stille. Sejt. Vi vil også se en anden. Men skulle du ikke finde en slange? Ja. Har du den? Ja, og så skal vi lige holde den op. Hold den helt stille. Ja, der var den. Måske kan jeg løbe, at du tager op igen. Ja. Har du fundet noget? Ej, må jeg lige se den på videoen. Den ser uhyggelig ud. Du tabte den! Hold da op, mand. Pas på, den ikke bider dig eller kvæler dig. Er det en kvælerslange? Nej, det er bare en kornslo. Er det en, hvad siger du, den hedder? En kornslo. Okay. Hvor skal den hen? Det ved jeg ikke lige. Kan vi lade som om, at den her røde en derovre, det er et bur? Ja. Sådan. De har 3 kobraer. Ja. Og hvad mere? En baby samoa. Sejt. Har du mere? Og en slange, der er meget god til at gemme sig. Wow! Det tager jeg lige. Det var godt, fordi nu ligger den lige bag ved mig.